Så folks, velkommen tilbage til Grønbæk Gaming og GTA 5. Hvis vi lige skal have gameplay ud af vejen, så er det mission fra GTA Online. Så I kan se lidt af det her. Det meste af det bliver bare køring. Jeg kører bare med en. Hvor vi skal ud til en dock, og så stjæle noget båd, og så vil jeg ikke afsløre mere. Og I får heller ikke lov til at se mere. Som sagt, jeg vil ikke afsløre noget som helst om historien i GTA 5 eller GTA Online. Så det får I heller ikke at se her, desværre. Men til sagen. Jeg vil starte en ny serie på min kanal. Ja. Og den skal hedde Min Top 5. Den er inspireret af andre YouTuber, der har lavet en lidt ligesom en Top 5 video. Så det tænkte jeg, det kunne da også være meget smart at gøre, fordi det er jo en måde, hvorpå I så som seere også får lov til at få lidt at vide om mig på et nyt plan. Og hvor man så kan sige, man laver måske en ny top 5 hver anden uge, eller hver uge. Jeg ved ikke, om jeg kunne nå at lave det hver uge, men i hvert fald hver anden uge, vil jeg nok. Og det er også en måde at interagere jer på, eller få jer med i det på, hvor jeg siger, hvad vil I gerne høre min top 5 er, og så videre. Så jeg tænkte, nu prøver vi med sådan en lille pilotepisode, så ser vi, hvordan det går. Hvis der er succes, fortsætter det selvfølgelig, og hvis folk selvfølgelig gerne vil have det, så fortsætter det også. Så lad os springe ud i det. Første episode handler om tv-serier. Min top 5 i tv-serier. Så lad os starte med nummer 5. Og der har vi 2½ mænd. 5, 2½ mænd. Fik I den? Ah, nej, jeg rimer ved uheld. Jeg kan ikke gøre for det, jeg er hardcore rapper, ikke? Så, men 2½ mænd. En serie, jeg har set så langt tilbage, jeg kan huske. Åbenbart. Hvor, hvis I ikke har set det, så er det sådan to brødre, der har boet sammen. Og så i den senere tid sker der sådan noget, sådan til skuespilleren er blevet skiftet. Men jeg går ud fra de fleste af, jeg har set det. Alt afhængig af, hvilken aldersgruppe jeg er i. Men 2½ mænd var en rigtig god serie, dengang Charlie Sheen var med. Og levede sammen med sin bror Alan. Den var så sjov. Den var underholdende. Den havde det hele. Og så, jeg tror det var sæson 9 eller 10, blev han udskiftet med Ashton Kutcher, fordi han ikke opførte sig pænt eller et eller andet. Og jeg synes stadig, at serien den er god, den er bare ikke det samme. Men serien betyder stadig meget for mig, og jeg elsker at se den stadig til den dag i dag. Så, men ikke noget jeg kunne finde på at købe på Blu-ray eller DVD eller noget som helst. Men jeg nyder den stadig, også selvom det er Ashton Kutcher der er med, for den har fået lidt mere, han teknologisk nørdet et eller andet over sig, som jeg faktisk nyder rigtig meget. Så nummer 5, 2½ mænd. Det rimer. Nå, okay, lad os move on. Den næste tv-serie, altså min tv-serie, jeg har sat på 4. pladsen, er Marvel's Agents of S.H.I.E.L.D. Marvel's Agents of S.H.I.E.L.D. Ja, jeg ved godt, den er helt ny, så jeg burde sådan set ikke bare kunne sætte den ind, men det, de afsnit, jeg har set, synes jeg, at den ser rigtig god ud. Jeg kan godt lide den, og jeg er super hooked på Marvel i forvejen. Jeg ser alle filmene, der udkommer, har set de fleste tegneserier, har læst tegneserier omkring Marvels superhelte. Så en serie, der bygger op omkring det, er faktisk rigtig fedt. Jeg vil ikke afsløre noget for den, som sagt, den er helt ny. Det er ikke sikkert, at alle har set den, men hvis I får muligheden for det, så se den. Jeg mener faktisk, den går på Kanal 5. Okay. Og så lad os rykke videre til top 3'eren. Altså de tre gyldne, som jeg nyder det mest, som jeg nyder mest lige nu. På tredje pladsen har vi New Girl. Ja, lidt af en tøseserie, vil nogen måske mene. Men jeg mener det modsatte. New Girl er en fantastisk serie, det er fantastisk underholdende. Det handler om en pige, der skal igennem et, der lige har slået op med sin kæreste, fordi han var en utro. Og hun flytter sig ind med nogle drenge, der sådan skal prøve at få hende ud på markedet igen, ud på sporet. Og hun er sådan en meget speciel pige, så det er det. Det, du skal se den, bare se den. Bare giv den en chance. Hvis du godt kan lide sådan en underholdende serie, sådan lidt, og ikke har noget imod, det er lidt tøset, så giv det et skud. Jeg synes faktisk, den er rigtig underholdende. Så. Ja. Og på anden pladsen har vi How I Met Your Mother. Yep. Jeg ved godt, det sidste sæson, der kører nu, og det er sørgeligt. Men til gengæld glæder jeg mig også til at se, hvordan det hele bliver rundet af. Jeg har fulgt serien lige siden sæson 1. Og har set alle afsnit. Så den kører stadig stort, når jeg har det. Og
Jeg ser det også stadig på Netflix, når jeg får muligheden. Når jeg lige keder mig, så kan jeg lige smide et afsnit op af How I Met Your Mother. Det synes jeg i hvert fald er fantastisk, at den også ligger på Netflix. Så, og hvis I ikke har set den, så burde I også se den. Den er fantastisk underholdende. Har humor for næsten hver smag. Så ja, bare se den. Den er bare så god. Specielt for os drenge, vi vil jo finde sådan en karakter som Barney Stinson ekstremt underholdende. Så i hvert fald, hvis I lidt, hvis I ikke er de der 7 år, så op efter, måske, vil I nok finde Barney Stinson underholdende. For det er han. Så hvis I ikke har set den, hvilket næsten burde være umuligt, så prøv at se den. Og så lad os runde den af med min etter. Mit eneste ting, jeg har i hjertet. Det er The Big Bang Theory. Den skal I bare se, hands down. Altså, den handler om nogle fysiknørder, der bare skal, eller der prøver på at kæmpe sig op i en social rangliste og få kærester sådan lidt. Og de fungerer bare ikke socialt. Altså lidt noget, jeg kan relatere til. Ja? Så hvis I ikke har set den serie, den skal også ses. Det er en fantastisk serie. Og det er lige min nummer 1. Og det er som den eneste tv-serie, jeg nogensinde har købt 6 sæsoner af på Blu-ray. Jamen, jeg har endda nikkehoved og t-shirts, men det er så glad af for den serie. Altså, det er den serie, man ser, når man er trist og ked. Fordi den får bare ens humør op at se en af hovedkaraktererne, Sheldon Cooper, bare en rundt at være socialt akavet. Det er simpelthen så sjovt. Så det er i hvert fald min top 5 liste på tv-serier. Jeg vil hjertens gerne høre, hvad jeres er. Hvad er jeres top 5 på tv-serier eller serier på YouTube? Altså, jeg vil gerne høre det nede i kommentarfeltet, og jeg vil også gerne vide, hvad I gerne vil vide om mig næste gang i den næste top 5 episode. Så det må jeg også gerne skrive ned i kommentarfeltet. Så hvis I gider at gøre det, vil jeg være meget taknemmelig. Så indtil vi ses i næste episode, gutter. Hej!